Hej, jeg hedder Torben Skovhus, og jeg er en af underviserne på kurset Korrosion og biofilm i vandfyldte installationer. Kurset afholder vi i foråret på DTU, og jeg vil her give en lille teaser for kursets indhold, da det er ved at være tid til tilmelding. Vi arbejder med korrosion og bakterievækst i vandfyldte installationer, som jo kan føre til store skader, driftsstop og give høje omkostninger, hvis det er noget, man ikke har styr på. Så kurset der, det giver dig den seneste indføring i viden om risikofaktorer og løsninger på området. Vi dykker også ned i de seneste standarder. Så dykker vi ned i praktiske retningslinjer for materialevalg, installation og vedligehold, og det er alt sammen baseret på den seneste og den nyeste lovgivning. Undervisningen den er kombineret med teori og workshop, som du kan bruge direkte i dit arbejde til dagligt. Vi henvender os til en bred målgruppe, bygherrer, rådgivningsingeniører, VVS'ere, i og for sig alle med et ansvar for drift og vedligehold af vandfyldte systemer. Så tilmeld dig nu, og så kan du gøre dine vandinstallationer sikre og holdbare og mere effektive. Og tag gerne en kollega med, eller sæt en invitation til kursustilmeldingen rundt i din organisation. Kurset afholdes som sagt på DTU den 13. og 14. marts til foråret. Men tilmeld dig allerede nu, så sikrer du dig en plads.